Hvis du er billedbladsliderlig, så altså søndag formiddag, der er kun kendte mennesker på Steno Apoteket. Skud ud til Steno. Jamen, jeg synes tit, voksenlivet undervælder. Jeg mødte en kammerat nede i Superbrugsen en anden dag, og jeg står og leder efter bagepapir, og han står og leder efter opvaskebørste. Altså, hvor det også... Ja, I røvsyge altså, begge hvad to. Hvad er det for et undervældende voksenliv? Jamen, det er det, I røvsyge begge to. Men man skal have... Man er jo nødt til at have en opvaskebørste. Og for 5 minutter siden, der stod du nede på Stenomuseet og skulle have en klamydia-pille, ikke? Sygt at stå på, nede på museet. Nå, der er Steno Apoteket. Ja. Om jeg tror faktisk også, de kan på Stenomuseet. Ja, det var faktisk et lifehack til jer derude. Hvis I synes, det er lidt pinligt at gå på apoteket, ja, så strøg ned på Stenomuseet. Hvis I ikke gider støde ind i... Ej, det skal vi ikke. Jeg har bare haft nogle mærkelige møder nede på Stenomuseet. Og vi, søndag formiddag, der er ikke andre der. Altså andet end den grund. Hvis du er til den slags, hvis du er billedbladsliderlig, så altså søndag formiddag, der er kun kendte mennesker på Stenomuseet. Skud ud til Steno. Kæmpe skud ud. Skrækkeligt. Forfærdeligt sted. Nej, så derfor så er lifehacket med Steno Museet væsentligt. Ja, så skulle du også lige... Vi kører en hurtig omvisning. 100.